Sælg mere til hver kunde. Marketing er hjernedyrt, og du bruger sikkert mange penge på det allerede. Når du så endelig har fået kunden ind i din butik, så skal der fandme også sælge noget til den kunde. Så det er ikke bare et spørgsmål om, at kunden kommer ind for at købe 6 golfbold og får lov til at gå igen. Gør du det, så betaler du alt for meget for din markedsføring. Det, der er utrolig vigtigt, det er, at du gensælger og mere sælger. Det vil sige, når folk de kommer ind i din butik og vil købe golfbolde, jamen så lad dem da for fanden komme ud med noget udstyr, noget mere golfudstyr. Det kan være, at de har brug for en ny golfhandske, det kan være, at de har brug for en ny kølle, eller hvad ved jeg. Så det er vigtigt, når folk går ind og lægger noget i kurven, at du tilbyder nogle ekstra varer på vej frem mod udgangen. Gør du ikke det, så går du glip af utrolig meget salg. I Spamfarter tjener vi rigtig mange penge på at foreslå ekstra produkter på vejen ud, for folk har allerede kreditkortet fremme. Folk er allerede i sikkerhedsmode, det vil sige, de går ned og køber et spamfilter. Hvorfor skulle de ikke også have interesse i et antivirusløsning? Det bliver da i hvert fald ikke fornærmet over for det foreslået. Så det er ca. 10% af alle de kunder, der går gennem Spamfarter, dem smider vi lige en antivirusløsning med i. Og prøv lige at tænke på, hvor mange ekstra penge der er. Du har allerede betalt for markedsføring. Du har betalt for alle omkostningerne mere eller mindre. Så hvorfor ikke prøve at sælge noget mere til dem? Det samme, det kunne være forsikringer for eksempel. Prøv at tænke ind og sige, er der noget ekstra, du kan sælge til folk? Hvis man går på pixmania.com, prøv at gøre det for eksempel, prøv at lægge noget i indkøbskurven, så kan du se, at straks kommer de op og prøver at sælge en sendforsikring. Det er jo det samme, som de gør i Fone Fredegård, eller hvad fanden de nu hedder. Nu ved jeg ikke, hvem af dem, der er gået på røven, siden jeg var i Danmark sidst. Men Malin, den er vist gået på røven, ikke? Jo. Men gjorde meget ud af netop de der ting med, at når du går ned og køber en iPod, så prøver de at sælge en ekstra forsikring. Det samme gør Symantec. Hvis du køber antivirus hos Symantec, så kommer de kunne hjælpe mig at lægge automatisk en vare i kurven til $7, der betyder, at hvis du kommer til at miste din computer, så kan du få installeret dit produkt på en ny computer igen. Det er jo noget service, som de fleste kunne give med sådan her. Men hvorfor ikke til $7 for det? Jeg ved faktisk, at 40% af deres kunder siger ja tak til den løsning. Så prøv lige at tænke på, at 40%, hvis du kan få 40% af dine kunder til at betale $7 for et eller andet, der praktisk talt ingenting koster dig. Så tænk nu over, hver gang at du får en kunde i din butik, hvordan kan du sælge mere til dem? Fordi det betyder, at du betaler mere for din markedsføring derude. Det betyder, at du bliver mere profitabel. Og det samme, tænk over, hvordan kan du få din kunde til at handle igen? Kan du lave loyalitetsprogrammer, sende dem et nyhedsbrev osv. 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 Det er nogle af de ting, sådan, så når en kunde kommer ind og køber for 400 kroner, og du tjener 100 kroner, så vil du sige, okay, nu har jeg 100 kroner, det er sgu meget godt. Ja, men hvis du kan få hver anden kunde til at komme til at købe én gang til, så tjente du altså 150 kroner i stedet for 100 kroner. Hvis du så også kan få kunden til at tage en ekstra vare med, så har du lige pludselig tjent 200 kroner. Og det, med ganske små midler, burde du kunne lade sig gøre, at gå ind og fordoble værdien på en kunde. Og prøv lige at tænke på, at fordoble værdien af en kunde betyder, at du i realiteten kan betale dobbelt så meget for din Google AdWords, og stadigvæk tjene det samme, og få endnu flere kunder igennem. Og hver ny kunde, skal du huske, har du også den virale effekt, at de fortæller til andre mennesker, at du er en dygtig købmand, for det er du vel forhåbentlig, ikke? Så husk nu, når endelig du har betalt for kunderne i din butik, så sørg for at sælge langt mere til dem.